Denne her kalender, den er i meget fin stand. Den går 4 år tilbage i tiden. Har tilhørt afgåede ældreminister Thyra Frank. Den har næsten aldrig været brugt. I lige ind ad døren, så er det selv 3. Dansemusik, festfotograf. Så. Jeg står her i dag, fordi jeg er på udgang. Jeg er ellers blevet sat med lås og slå. Og 15% af alle danskere har jo udenlandske aner. Så ja, fint. Hvis vi skulle have alle... Godt. Så siger vi, at en af dem er en anden generations kineser. Skidegodt. Mand eller kvinde? Ikke kvinde. Godt. Der sidder bedre, hvis det er en af mændene. Hvorfor det? Jo, fordi det ville jo være godt, hvis vi også kunne få plads til en lesbisk. Det var noget, der sagde bling og virkelig satte fod i ham. Han binder mig på mund og hånd med meget stramme lærerbånd. Hvad fanden tror du får din løn for? Løn? Ja. Meget morsomt, Olsen. Sølle 38 kroner per afsnit. 38 kroner, det må jeg nok sige. Så har du skudt papegøjen, Maja. Hvem har skudt papegøjen? God aften i stuen. Tomme Lundsen her. En er selv på vej over på DRK for at blive genudsendt for 40 gange. DRK, det står jo for Danmarks Radios Kirkegård. Jens Henrik, du rækker det. Au! Men vil I se falster, så tæt på at falster er stor, og det tager noget til at se alt. Siden jeg var en lille gut og sad og fulgte med i Palle, Poll og Rut, har min kærlighed til dig været kæmpestor, og den voksede kun, da du blev Daniels mor i Matador. Og jeg ønskede inderligt, at du var min, når bagnæssen stod og tankede lidt benzin. Måske du synes, jeg er til grin. Jeg synes, du er dybt åndssvagt. Altså, sådan er det ikke med din far. Nej, når først han får gang i sin svaber, så stopper han simpelthen ikke igen. Mor, det er lidt flere detaljer, end vi behøver. Sådan er det slet ikke med Bjarne. Men det er også den slidte svaber, vi har her i huset. Gå hen, lønkonto, og dermed adgang til dine egne penge. 750 kroner. Overtræksrente, fordi kontoen var i minus en enkelt dag. 800 kroner. Og adgang til netbank, så du selv kan klare alle dine betalinger. 500 kroner. Nu sidder vi og breder os i luksusviden. Hele Sjælsmark vil omtrent kunne være i dag. Light, and I'm lonesome tonight. Må vi gå vores egen vej, Europa, goodbye. Må man flyve til Madeira, må man
spise bøf danese? Må man spille strøm på tv, hvis man ikke gider læse? Må man drikke vand fra flaske, hvor man fyrer i kaminen? Må man handle oversøisk, når man køber lørdagsvine? Nej, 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 det må vi ikke. Fy, fy, skam, klamme, klima, svig, gild, fand, hav dig og din diesel, bis og rundt og rundt. Velkommen og tak i lige måde.